Jeg går langs den her smukke allé, som fører ind til Kildevej 52, som vi har til salg. Kildevej 52 ligger i kanten af Sæbegård Skov. En helt unik beliggenhed, som jeg gerne vil vise jer noget mere af. Ja, vi er nu kommet ind på selve grunden, som er 2.540 kvadratmeter. Villaen, vi har her, er opført i 1935, og den kan man egentlig også anvende som sommerhus, hvis det er den drøm, man har. Selvom vi er i kanten af Sæbegård Skov, så er det egentlig en central beliggenhed, for vi har kun 1 kilometer ned til Sæby Badestrand og Sæby Torv, og kun 400 meter fra Nellemanns Have. Vi ligger placeret højt i terrænet, og det gør jo, at vi får en fantastisk havudsigt, både fra grunden og fra huset. Og fra husets første sal er den bare endnu mere unik, havudsigten. Kom og oplev det, og ring til os.